Velkommen til Bibels Grønner. Første udsendelse i år. Velkommen til. Hej, tak. Hvordan har det den første uge har vi været i klubben? Er Uwe en hård? Ja, han går meget op i, hvad skal man sige, fysisk form og disciplin, så det, man skal sige, det er lidt anderledes end for, hvad jeg kom fra, hvor der var mere spil og sådan nogle ting og sådan noget, men så ja, men med to træningspas om dagen, så kræver det jo også, at man er i god form, kan man sige, så jo, vi får løbet en hel del, det synes jeg, vi gør. Hvad er dit indtryk, din holdkammerat? Jeg har fået et super godt indtryk, så hvad hedder sådan noget, jeg, ja, de er alle sammen super flinke og professionelle også, men har taget rigtig godt imod mig, og jeg har hængt ud med dem hver eneste dag, siden jeg kom til, så det har været rigtig fint. Du ønsker dig, ja, 21, nummer 21. Hvad betyder det for dig, den du kom til klubben? Jamen, det betyder rigtig meget for mig. Det er en gammel historie, som stammer tilbage fra, min far var i hæren i Israel. Og han, hver eneste år så i den israelske hær, så bliver der trukket 4 frinummer, som kan gå fri, hvis de har lyst til at gå fri. Og min far havde været i hæren i 10 år der i den israelske hær, der, og så trak han nummer 21 ud af 800.000 numre. Var det så et af de 4, hvad nu det hedder, så var det frinummer, og så kunne han så gå fri efter det. Så det var det, der startede nummer 21, og så har det betydet meget for familien lige siden. Ja, det er meget specielt. Og heller det der en fan, de spørger, hvad glæder du dig mest til i sæsonen? Jeg glæder mig allermest til at komme ud og spille noget Superliga-fodbold på Viborg Stadion, sammen med fansen og sammen med spillerne. Det glæder jeg helt vildt frem til. En af dine sange, som du hører meget i stadion, det er Uwes Drenge. Vil du hjælpe mig til at synge sammen? Ole, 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 ole. Uwes Drenge, Uwes Drenge, Uwes Drenge er på vej. Tak for interviewen, og held og lykke med sæsonen. Tak.